Godmorgen alle sammen. I dag er det onsdag. For mig er det. Det er torsdag før. Jeg er stadigvæk fucking træt. Ret smadret. Men jeg skal i skole. Følg med. På computeren. Så er jeg kommet hjem. Jeg er lige i gang med intet, faktisk. Stort set intet. Nej, jeg er lige kommet hjem efter en god dag, faktisk. Det var hyggeligt, vi fik startet nogle nye fag igen, som jeg ikke har haft før. Blandt andet design og matematik fik jeg for første gang i dag, og det var faktisk... mange af jer kan sikkert ikke lide matematik, men jeg har haft en lortelærer i halvandet år, hvor jeg ikke har lært en skid. Fik jeg en nogenlunde lærer, og nu har jeg bare fået den bedste lærer. Han er virkelig god. Han er rigtig, rigtig god. Og min designlærer, Nice, han er en fantastisk, fantastisk artist. Han har blandt andet været med til at hjælpe med noget design til påskebryg, og jeg ved ikke hvad. Altså, det var... gå ind og tjek Vitus, vitus.dk, så kan I, det er min designlærer lige i øjeblikket. Så det er fucking cool. Men dagen i dag står på afslapning. Jeg tror måske, jeg skulle faktisk lave en Q&A. Men i dag er det onsdag. Fredag, der tager jeg til NLP. Skal vi ikke lige rykke Q&A'en til NLP, og så tage nogle YouTubere med i stedet for? Vi gør det. Det gør vi. Men dagen i dag kommer lige... Jeg skal lige have lavet nogle lektier, tror jeg. Men jeg har så dårlig tid, så jeg får altid lavet den sent om aftenen. Så det bliver nok senere måske. Men så skal jeg ud, og jeg overvejer lidt til at tage nogle billeder. Og øve mig på noget billedmanipulation. Lige få taget nogle billeder et sted. Kom her hjem, tag noget papir. Lige tage nogle billeder af det, så jeg måske har rykket den ene side op. Og så bruge det papir til at gå lægge det ind i Photoshop. Og få altså, ligesom, lave et eller andet mærkeligt, hvor jeg måske, det ligner, at der er en eller anden, der har taget og reddet jorden op. Og sådan noget. Det er sådan noget, jeg gerne vil prøve at lave. Så det tror jeg vil... Jeg vil tage ud i skoven og lige få taget et billede af eller noget. Det kunne være fedt at lige prøve at få lavet. Ja. Hej. Hvor kigger du egentlig ud af i den mask? Jeg kan ikke se andet end sort. Men jeg kan ikke se det dog. Nej, det er næsen. Nå, nu kan jeg se det. Hej så sammen. Det er nu aften. Jeg er træt. Jeg har ikke været... Jeg har fået taget nogle billeder, men jeg har ikke rigtig fået lavet det Photoshop, jeg skulle. Jeg tror faktisk, jeg vil vente lidt med. Jeg tror, jeg tager nogle nye billeder en gang i morgen, og så putter jeg dem ind og får lavet noget i en speedart til jer. Jeg har nogle idéer, og jeg har metoderne til at gøre det. Så jeg ved ikke, om det kommer til at fungere. Jeg håber lidt, det gør. Men det kan I følge med i morgen. Jeg har stadigvæk ikke fået lavet de sidste lektier, jeg mangler. Det skal jeg have gjort. Jeg har glemt at få filmet, da jeg har været lidt udenfor. Jeg har glemt at få filmet lidt. Jeg mangler lidt film i dag. Jeg skal huske at få gjort det i morgen. Men husk også at følge med, når jeg skal på tur til Sjælland på fredag. Det bliver så lørdag, jeg uploader den. Så følg med der, fordi der er jeg til LAN Party. Party, party, ja. Yeah. Så det bliver godt. Der er nogen, der sidder og griner i mit øre. Det er ret frustrerende. Men tak fordi I gad at se med. Og følg med en gang i morgen. Når jeg skal endnu en gang i skole. Fed pis. Hej hej.